Jeg er faktisk lige ved at glemme at lave prediction video. Vi skal lave prediction video til i morgen, når, jeg, når United skal spille det. Det er jo klart jo, ikke? Og spørgsmålet er, om vi... spørgsmålet er, om vi laver en, altså om vi skal lave prediction på alle kampe på runden, så kan man så lave sådan en separat video her, hvor man så laver predictions til alle kampe. Der er ikke nogen kamp mandag, hvilket er selvfølgelig en skandale, der ikke er det. Det er jo selvfølgelig skidt jo. Men altså, det ved jeg ikke, om vi gør. Jeg tænker, at de vil for meget lave predictions på alle kampe. Vi laver de predictions, som vi lige føler for. Okay, ja, det gør vi. Vi kan da godt... Vi kan da godt lave de prediction. Vi kan da godt lave prediction på alle kampene. Det kan vi da også godt gøre. Skal vi lave prediction? Okay. Vi laver prediction på kampene. Skal vi gøre det? Tottenham Bournemouth. En hurtig prediction. Tottenham, ja. Det var en jo United jo, så vi siger, at Tottenham også vinder her. Vi siger, Tottenham vinder 2-1 over Bournemouth, ikke? Og skriv jeres prediction på de kampe, I har lyst til, hvis I har lyst til det, ikke? Hurtigt videre. Arsenal Fulham. Tak for kampen. Arsenal, de skal i gang. Og altså, kan de få en sejr på mere end 2 mål af Arsenal? Eller på mere end 1 mål, når de vundet 1-0 og 2-1. Arsenal skal, altså, de skal smadre Fulham. Altså, ja, det skal de. Vi siger 3-0 til Arsenal, ikke? 3-0 til Arsenal. Brentford, Crystal Palace. Brentford, de ustoppelige, der ved ikke, med Wissa, og hvad hedder han, Wissa, og Mbomo, og Thomas Frank er verdens bedste træner, og Crystal Palace er også okay, ikke? Så, 2-1 til Brentford, siger vi. 2-1 til Brentford. Everton, Mubo Wahempen, begge hold er jo ikke gigant. Vi siger 1-1. 1-1 med Everton og Mubo Wahempen. Det er svært at lave prediction. Og så det mest interessante. Med, for mig selvfølgelig er det mest interessante. Det er klart, det kommer hvem man er. Shaw er skadet. Shaw er skadet. Okay, så må vi se, om det bliver Martinez, som den skriver her. Possible. Det kan da godt være, at Martinez er vensterbak. Det glemmer jeg faktisk lidt, han er. Men ja, det er selvfølgelig rigtig ubehageligt, det vi er vidne til her. Ikke? Mason Mount skadet, ikke? Maguire er også skadet, det er selvfølgelig også skidt. Højlund, det ved vi selvfølgelig. Malaysia skadet nu, og nu Luke Shaw måske ude 2 måneder. Det er nyheden i dag, at Shaw han er ude 2 måneder, mine damer her. Så det kunne da godt være, at det er Martinez på Vesterbak. Det kan han vist også godt spille. Ikke? Nu skal det possible lineup her. Ja, Eriksen kommer 100% ind. Det er klart, at ender, han spiller McTominay inden, og det gør han nok ikke, vel? Det gør han nok ikke. Hvis Rashford kommer ud på kanten her, så det er jo, det ser fornuftigt ud i startstilling. Altså, så fornuftigt som det kan, når de er Manchester United, ikke? Altså, PT, så er alt jo lort, du ved, ikke? Men altså, hvis man kan få Rashford ud til venstre, og ja, Anthony starter, altså, det gør han bare hver gang. Det ved vi selvfølgelig ikke, du ved, men det gør han jo. Det gør han jo, fordi at... Ja, fordi han elsker ham så meget, Tenhag, og det skal lykkes med Anthony. Du ved, nu var det ikke Tenhag, der købte Sancho. Vel, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Den sejning skal lykkes. Og det er ikke noget med, den skal lykkes. Den skal lykkes. Det skal være, altså det skal være monsterhed med Anthony her. Det skal være psykopathed. Han skal være Gud. Det er Sala-niveau, vi skal op på. Altså, det skal det være. Altså, det bliver det nødt til at være. Ikke? Det bliver det til. Altså, det skal det. Så for ellers er det, kontrahold igen, du ved, ikke? Så er det kontrahold igen, og det må de fandme stoppe med. Og ja, så må vi jo glæde os over lige nu, at Martial stadig er i hvad hedder det, i United. Det må man glæde sig over. Fordi de har ikke nogen, du ved. De har jo ikke andre, jo. Så hvis Martial han kan spille, lad os sige 75 minutter, eller 70 minutter, eller 60 minutter, eller et eller andet. Det håber jeg på, han kan. Det håber jeg, han kan. Så, ja, jeg ved det fandme. Jeg synes, det er svært, mine damer her. Jeg synes, det er svært, fordi United er så dårlige. De spillede lige rigtig dårligt mod Wolverhampton, og rigtig dårligt mod Tottenham også. De spillede faktisk lige dårligt begge kampe, United. Og nu er det så tilbage, hvis jeg ikke skal starte ind, så er det så tilbage til den her midtbane her, som man godt kunne spille med sidste år. Der blev den ikke overrun altid. Klar blev den gang imellem mod Liverpool og så videre, ikke? Men... Jeg ved det fandme ikke. Jeg går med en forsigtig. Jeg vil egentlig sige 1-0, men jeg tror nok, at folk scorer. Jeg siger, at ligesom Arsenal, der blev 2-1 til Arsenal, og så siger det samme med United her. Jeg tror, at når de får scorer, der skal nok være nogle hjerneblødninger på det United hold. Jeg tror ikke, de kan holde clean sheet igen. Jeg siger 2-1 til Nottingham Forest her. Det gør jeg, og det bliver selvfølgelig døden her, det gør jeg. Lad os se, hvordan det er sluttet sidste sæson.
2-0 United. 2-0 her, 3-0 her, 3-0 her også. Okay, men jeg tror nok, at jeg får at score. Det tror jeg. Nok, jeg får at tror jeg. De vandt den anden kamp. Ja, hvem var det, de mødte? Det var Sheffield United, var det det? De vandt over Sheffield United her, Nottingham Forest. Ja, Monster sejr, det er jo selvfølgelig stort for dem. Men altså, ellers så en okay start på sådan, Nottingham Forest. Vinder over Sheffield United, vinder over de andre nedrykningskandidater. Det er selvfølgelig det, man skal. Skal man, så får man altså... Ja, man får tæt på at få point her mod Arsenal. Så det er jo ikke det er jo et okay resultat her. Det er jo ikke dårligt for Nottingham Forest, at det her resultat. At tabe 2-1 til Arsenal, det er et fint resultat for Nottingham Forest. Det er det. Altså, det er 100%. Så det... Det er meget nervøs for den her kamp, Nottingham Forest. Det skal man jo ikke være. Den skal jo bare stå fed. Den skal bare være sikker, der ved, ikke? Nå, men lad os lave prediction på de andre kampe også, ikke? Det er meget sjovt, men det gør vi. Vi begynder at lave predictions på alle de kampe, som der er på den dag, som vi synes er relevante, ikke? Det gør vi så, ikke? Og så Brighton West Ham, det er jo en sindssyg kamp, jo. Altså, lige pludselig er det jo en sindssyg kamp. West Ham smadrer Chelsea 3-1. Okay, smadrer, ikke? Og Brighton, som ligger 1 af Premier League. Det her, det er en meget, meget, meget spændende kamp. Det er det. Skal vi se her, tror jeg, hvordan det er gået. 4-0 Brighton, 2-0 Brighton, 3-1 Brighton. Okay, de dominerer West Ham. West Ham, ingen, West Ham uden sejr. Uden sejr West Ham hele vejen. Altså helt ned til 2018, West Ham ingen sejr. Uregået 4-0 her. Men vi siger, at Brighton er verdens bedste, og så siger vi 3-1 til Brighton, siger vi. 3-1 til Brighton, siger jeg så. Okay. Det er en kæmpe lørdag, det her, mine damer og herrer. Det er meget, meget stor lørdag. Der er, vi skal se, om Tottenham kan fortsætte stigen, jo. Ikke? Så hvad var prediction igen? 2-1 til Tottenham. 3-0 Arsenal. Så jeg 2-1 Brentford. Jeg tror, jeg siger 2-1. Tror jeg. Og her siger vi, hvor er det, vi sagde hernede? 1-1. 1-1 Everton Wolverham, tror jeg. Det kan jeg fandme ikke huske det. Vel, sorry. Og så United 2-1 til United og Nottingham Forest. Og så 3-1 til West Ham. Jeg tror, at det var det, jeg sagde. Ellers så ret mig lige, hvis jeg har lavet en fejl, du ved, ikke? Og skriv jeres prediction også. Så det er store sager. Det er det, altså. Det er en monsterdag, den her. Og vi må se, hvad jeg kan se af kampe. Altså, optimalt, så vil jeg gerne se Bournemouth-Tottenham til start. Men det er tidlig kamp. Godt, det var der ikke sidste lørdag, når lort. Der var først kamp kl. 4, det var for sent. Så rigtig godt, der kommer en tidlig kamp her, og så skal jeg se United. Det er det, som... Er realistisk, jeg kan se. Nu må vi se, det kan også være, at jeg ikke får set nogen kampe. Det kan også være. Men jeg vil gøre, hvad jeg kan, ikke? Og så må vi se, hvad jeg kan se søndag også, ikke? Skriv jeres prediction, mine damer her. Det bliver en kæmpe, kæmpe, kæmpe lørdag. Det gør det. Og ja, hvis bare man kan fjerne Manchester City fra ligaen, så kan det blive en en rigtig, rigtig fed liga, ikke? Sådan hold som Brighton, det er no joke. Det er altså no joke, baby. Kommer de at miste McAllister og Caicedo, men altså, så henter de bare noget nyt lækkert ind. Det er no joke. De er ubehageligt for alle at møde Brighton. Det er altså et hold, som... Det skal man altså tage seriøst. Det skal man altså med dem her. Please, man. Jo, det skal fandme... Altså, de skal vinde kampen. Det er selvfølgelig... Det vigtigste er bare, at de vinder. Det er klart, men altså, hvad nu hvis der også kom det godt spil? At man ligesom fik masser af chancer og så videre. Spillet godt og... Så videre, ikke? Rashford måske på tavlen, måske Rashford og Bruno på tavlen, et eller andet. Anthony to kasser. Du ved, det virker bare så urealistisk at sige, at Anthony skal score to kasser. Det, altså et eller andet, som man kan glæde sig, et eller andet, man kan tage med, sådan, så det ikke bare... Det har været to kampe i kulkinderen med United. Det har været to kampe, altså, hvor man skal... Altså, man må jo erkende, at de er jo tyveri, jo. De er jo snyd, at United har 3 point her. De skulle altså have haft et point her nu, hvis man siger, hvis vi går ud fra Wolverhampton havde scoret på deres straffe. Nej, det er altså tyveri, at jeg har 3 point. Det er så korrupt, at jeg har 3 point. Så det er jo ikke, hvad hedder det, det er jo ikke godt, at det er sådan. Det er ulækkert. Men nu handler det om at vinde over Nottingham Forest. Det skal bare vindes. Det er klart, det går vi nok godt spille for de næste runde, så er det Arsenal. Ikke? Og hvis man så kan spille uafgjort mod Arsenal, så kan man have i de første 4 kampe 2-1-1. Altså to sejre, en uregjort og et nederlag for United. Det vil så være, hvis vi så være fornuftigt nok, ikke? Trods alt, ikke? Og så er der så pause. Der er jo så landskampspause, hvor vi selvfølgelig har, hvor vi her
mellem, der, sige, der er 13 dage mellem, når han skal spille. Og hvis man så, hvad hedder det, hvis man så kan gå ind til landskabspausen med noget lækkerhed her, så det kunne det altså være. Så kunne det altså være rart, du ved ikke, fordi man kan altså godt spille udgået og tabe noget til en forvest, og så kan man få en snitter mod Arsenal, der kan man godt tage 4-0. Det ville ikke være mærkeligt, hvis man gjorde det. Det er et dårligt tidspunkt med Arsenal på for United, fordi de ikke kom i gang. Jeg har et spørgsmål, om de overhovedet kommer i gang. Shaw skade, nu Mount skade, ikke, og så videre, så videre, så er det skidt. Skriv jeres predictions på dagens kampe, mine damer og herrer. Jeg håber, jeg ramte de rigtige predictions, og hvis det var nogle andre predictions, jeg lavede anden gang første gang, så tager vi bare dem anden gang. Okay, Beppe, præcis på grillen. Vi glæder os rigtig meget til den her lørdag. Det bliver en meget, meget syg lørdag. Det gør jeg, Beppe. Hej.